Svensk politi er nu så presset, at retsstaten er i fare. Sådan lyder det fra en svensk politichef. Og nu til Sverige, hvor en politichef i Stockholm er kommet med en opsigtsvækkende melding. Politiet er så presset, at retsstaten i Sverige er truet, siger han. Vi har ju upplevt en kraftigt ökad våldsspiral i de här utsatta områdena. Man har ju ett antal targetområden där polisen inte kan åka in med en bil bara. Det er ifølge politiinspektøren især flygtningestrømmen og terrortruslen, som optager politiets ressourcer. Og i mange forstadsområder er det banderne, der bestemmer. Også i Danmark har bander for meget spillerum, lyder det i dag fra Politiforbundets formand Claus Oxfeldt. Nu er der altså flere steder rundt i landet, hvor vi er nødt til at tage nogle sikkerhedsmæssige forholdsregler, før vi går ind i bestemte områder. Og der er der jo, kan man i hvert fald forestille sig, en sandsynlighed for, at det ikke dermed er politiet, der sætter dagsordenen, men de kriminelle, der kan gøre det. Det er flygtningestrømmen, der sammen med terrortruslen dræner politiet for ressourcer. Og i mange forstadsområder er det kriminelle bander og ikke politiet, der har overtaget. Vi kørte i dag en tur med politichefen i et af de områder, han taler om. Vi rullar bara igenom. Det är inte säkert att kliva ur bilen här. Vi ville gerne have gået en tur i området, men det må vi ikke. For det er ikke småting, som politiet til hverdag bliver udsat for i forstaden Fittja i det sydlige Stockholm. Stenkastning och brandbomber och till och med skarpladdade handgranater som kastas mot oss. Vi kører også i en civilbil, for det er for farligt at køre i en patruljevogn i Fittja. Området er et af hele 53, som ifølge svensk politi er hærget af kriminelle bander, og som politiet ikke kan kontrollere. Der forekommer gänguppgörelser og skjutningar på öppen gata. Sverige har tidligere været plaget af ballade og optøjer. Her er det billeder fra 2013. Men den massive flygtningestrøm og problemer med integrationen har ifølge Lars Alvarsjö forværret problemerne. Jeg har jo varit i det her yrket i snart 30 år, og jeg har aldrig upplevt at det har varit så illa som det er nu. Og netop integrationsløsninger var næstformanden for det borgerlige svenske parti Moderaterna i dag i København for at diskutere. Självklart måste man kunna känna sig trygg var man än bor i Sverige. Vilket område, vilken by eller vilken stad. Och här har vi mycket kvar att göra. Vi skal gøre alt, hvad vi overhovedet kan, for at det ikke kommer til at ske i Danmark. Det er jo klart, at der er også ghettoområder i Danmark, hvor politiet har det svært. Men jeg vil mene, at dansk politi selvfølgelig bestemmer. De områder er blandt andet i Gellerupparken ved Aarhus, Vollsmose i Odense og på Nørrebro i København. Men politiet afviser selv, at problemerne her i landet har samme omfang som i Sverige. Der kan være situationer, som er særligt ophedede, hvor politiet er nødt til at tilrettelægge sin indsats, hvor man er nødt til lige at tænke sig om en ekstra gang. Men grundlæggende så er der ikke steder, hvor vi ikke kan komme. Vi måste ju öka säkerheten för de boende som bor här. De måste ju kunna känna sig trygga. Det är ju deras bilar som brinner upp og det är ju de som ytterst blir drabbade. Sverige har i øjeblikket omkring 20.000 betjente, men ifølge politiinspektøren skal der bruges mindst 10.000 yderligere for at kontrollere problemerne. Er det her ikke bare en skræmmekampagne fra din side, fordi du gerne vil have flere politifolk? Nej, jag betonar ju vikten av att man satsar på hela rättskedjan och inte bara på polisen, för det kommer inte att hjälpa. Og ikke bare politiinspektøren her, men også den svenske rigspolitichef kræver, at den svenske politistyrke bliver udvidet for at bevare kontrollen over de særligt udsatte områder. Det er jo, altså man kan sige, at Sverige har lært det på den hårde måde, det har Norge også. Altså Norge er også i gang med en udvidelse af politistyrken efter Breivik, og Sverige nu efter den her flygtningssituation, og efter også det forhøjede terrorberedskab. Der er jo sket det også i svensk politi, at man har ændret strukturen, altså gået fra 21 politikreds 1. januar 2015 til faktisk kun 1 politikreds med 7 store distrikter. Så man kan sige, at Sverige ligger vandret i øjeblikket i forhold til at få enderne til overhovedet at mødes. Så de er presset i Sverige, ligesom vi er i Danmark.
Jeg synes jo et eller andet sted, at hvis jeg skal være lidt hård, at det måske endda ser værre ud i Danmark, fordi det er alt andet lige 20.000 politifolk. Altså, de er jo ikke dobbelt så store, som vi er i Danmark, hvor vi har 10.500 politifolk, og opgaverne er nogenlunde det samme. Ja, der er en geografisk forskel, og der er også kommet flere flygtninge, men ellers alt det andet har vi jo også. Der er i hvert fald områder, hvor vi ikke bare af sikkerhedsmæssige grunde kan komme 2 mand i en patruljebil. Det er der ingen tvivl om. Og det er ikke kun på Christiania, det er flere forskellige steder rundt i landet. Og det er jo lidt det samme, som nu svensk politi gør sig til talsmand for. Ja. Og det der jo også er vigtigt at sige, det er jo ikke kun en politiinspektør i Sverige, der har sagt det her. Den svenske rigspolitichef, Dan Eliasson, har været ude og fortælle, at for at det kan hænge sammen i svensk politi, så skal man faktisk yderligere udvide politistyrken op mod 2500 politifolk og 1600 administrative medarbejdere. Så det er jo ikke helt forkert, når jeg i Danmark, som du i den grad kan sammenligne dansk politi og svensk politi, har sagt, at der er altså behov for at udvide politistyrken også i Danmark.